Vi har fået et spørgsmål, jeg ikke kan vente med at besvare. Hvorfor skal jeg vælge Wavel 20 frem for andre gode høretelefoner? Det skal du, fordi med Wavel 20, der har vi haft fokus på en høretelefon, der leverer det, du rent faktisk skal bruge. Den har 35 timers strøm i høretelefoner og etui. Den er designet efter det menneskelige øre. Den kommer med 7 par eartips, hvilket betyder, at der er meget bedre lydgengivelse, og vi får maksimalt ud af den 12 mm driver, der sidder i. De er nemmere at betjene, de forbinder lynhurtigt, når du tager dem ud af etuiet. Og så er de push buttons, så du kan have fuld kontrol, selv når du er ude på den svedigste løbetur. Sidst, jamen så har de også trådløs opladning, hvilket betyder, at du kan blive totalt fri for brugen af ledninger. Og husk nu, hos Wavel, der har vi altid 30 dages fuld tilfredshedsgaranti. God dag.